Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. I to programmer skal vi her på TV Midtjylland nu møde Erik Kok. Erik Kok sendte forleden en ny bog på gaden, Korsveje for Lu. Bogen blev præsenteret ved en reception på Café Reborn her i Viborg. Erik Kok er forfatter, dramatiker, sangskriver, foredragsholder og meget mere. Han er født i 54 i Gentofte. Han flyttede til Jylland i 1980 og boede herefter i Mogenstrup på Salling, i Viborg, i Dollerup samt Øby ved Tjæle, hvor han stadig er bosat. Erik Kok er uddannet kant med i dansk og engelsk i 83 efter studier på Københavns og Aarhus Universitet. I 2010 tog han magistergrad i idéhistorie ved Aarhus Universitet. En idéhistorisk specialisering i Søren Kierkegaard har indimellem affødt nytænkende og sprogudvidende vinklinger i hans forfatterskab. Erik Kok har desuden skrevet skuespil, gadeteater, monologer, revyer, pop- og rocksanger og meget mere. I Viborg har han været meget engageret i de store halvspil ved Hal Hovedgård, samt Gydeteateret i Viborg Midtby og i Viborg Julerevy. Ved receptionen på Café Reborn læste Erik Kok op fra sin nye bog Korsveje for Lu og fortalte engageret om dens tilblivelse. Vi står her på Reborn i Viborg, og om et øjeblik, så sker her en fansing af din helt nye bog. Du er forfatter, du har skrevet sang, du har skrevet skuespil, du har skrevet bøger, men der er ikke, din liste er så lang. Og hele dit forfatterskab, det skal vi høre om en anden dag, det har du lovet os. Ja. Men vil du fortælle os lidt om arrangementet her i dag? Ja, det vil jeg godt. Altså, det er jo kutume, at man laver en reception. Og det har jeg så ikke prøvet flere år, fordi det er den første bog, jeg har fået ud i 6 år. Men altså, vi skal først og fremmest have noget oplæsning, og jeg skal introducere bogen og lidt forfatterskabet også, fordi det, når folk ikke har læst noget så længe, er mig, og jeg er jo heller ikke så kendt, så det gør noget. Så en gang imellem bliver jeg nødt til at gentage, at jeg er forfatter, og jeg har skrevet bøger og møder. Men det er fortællinger. Og det, så derfor så bliver der nogle bidder, der bliver læst op. Der er en fortælling, der var 2 minutter at læse op, og så er der en, der var 1 kvarter. Vi vil se, hvad folk kan holde til. Jeg er også gamle undervisere, så jeg ved, at man skal passe lidt på med de der ene taler. Folk falder i søvn og skal hente kaffe og alt muligt midt i det hele knap og vej om. Så, men altså, det er jo spændende. Og jeg har jo lavet en masse markedsføring, og det har taget en masse tid, men det er også sjovt. Og du har nemlig holdt en lang pause, som du fortæller. Hvad har så gjort, at du har fået inspiration til at skrive endnu en bog? Ja, det er jo det der med, at det pressede sig på. Der var simpelthen en masse stof og nogle historier, jeg kun havde som notater og lidt glemte papirer og noget. Så jeg begyndte at finde noget frem, fordi jeg synes, der var noget, jeg skulle. Og det viste sig så at være en ny bog. Det var jo fantastisk. Og det, da jeg så havde lavet nogle af historierne og sendt dem til min forlægger, så ringede han på et tidspunkt og sagde, at du bliver ved med at sende, men er der ikke snart til en bog? Og det havde jeg overhovedet ikke overvejet, fordi jeg tænkte, jamen, nu må jeg kører bare. Og det var der. Der var lige præcis dem, der er her. Og så fandt vi ud af en rækkefølge, og så... Ej, der var en, jeg havde lavet, som han... den droppede vi. Og det var også rigtigt. Den var lige hurtig nok, men den kommer nok en anden gang. Så det skal man også lige finde sig i, at der er lige en der har en finger med i spil. Og det skal de. Der skal også være nogen, der træder på pedalen, sådan en faglig person, der bare siger, ja, det var så det. Men alt det, der kom med, og hvad det er for nogle korsveje her, der skal krydses, ja. Eller hvad der sker, det afslører du om et kort øjeblik. Ja, det gør jeg. Receptionen går ind. Vi kan jo lige vente. Nogle af korsvejene, de ligger jo her, inde i coverets øje. Så det er jo noget med...
menneske, der ser livet. Og så opdager vi jo, det gør vi alle sammen, når vi er blevet voksne nok i hvert fald, at der er så mange labyrintisk i vores liv. Der er så meget, skal vi nu vælge det? Skal vi vælge det? Hvis vi nu gør sådan? Hvis vi nu gør sådan? Det går meget af vores tid med til daglig, og det gør den altså også i bogen. Og måske har det alt sammen mening, men måske kan vi ikke lige se det, når vi står. Det er det. Det er jo lidt absurd nogle gange, også i tilværelsen. Ikke bare i bøgerne, men især også i tilværelsen. Vi har det alle sammen løse ender, vi ved ikke lige, hvad skete der der, så har vi glemt det, dukker de op igen. Al den slags prøver jeg at få styr på de her 110 sider. Så må læserne jo finde ud af det. Ja, de får ikke hjælp til det hele. Det gør de. Det er ikke nogen sælgesbog, nej. Så det er bare med at komme i gang med at læse bogen. Nu kan man i hvert fald få en fin indledning her. Der er tak skal du have. Jeg. Det er bare lige fordi, ikke? Mm. Ja. Og du har mobilen frem, det er godt. Jeg vil gerne have lov til at sige hjertelig velkommen til receptionen her på, hvad er det jeg får for at sige, her på Café Reborn. Ja, godt. Der er allerede lidt sagt prisen. Ja. Og så vil jeg godt sige til jer, at først så bliver der lidt snak heroppe fra. Jeg er en mand af få tusind ord, så det bliver ikke meget. Og så bliver der noget oplæsning, og så kan man, fordi jeg jo er skadet fra min gamle undervisningstid, så kan man godt stille spørgsmål. Og så er der jo et gammelt ord, der siger, at der findes ikke dumme spørgsmål. Det springer vi lige over, det behøver vi ikke at grave i, om der gør det. Det finder vi ud af. Men først og fremmest, skål og velkommen. Skål. Og det er da herligt, der at se så mange. Det har jeg øvet mig på at sige, og det er det. Det er ikke til at vide. Disse envejs internetstider, hvor mange der kommer. Sådan der. Ja. Men altså, denne her bog, må jeg hellere tage den, der er fedtet i forvejen. Den har været længe undervejs, kan man roligt sige. Altså, det er jo 6 år siden, der sidst var en bog ude. En samlet ting fra min side. Og det er der jo mange grunde til, men altså, der skal jo også være noget. Og der var langt imellem idéerne, der var langt imellem muligheden for at få det samlet, få et samlet overblik over, at det kunne blive en bog. Men jeg gik bare i gang med at skrive her for, det er vel 3 år siden eller sådan noget. Og det blev til lidt, og jeg sendte lidt til forlæggeren, og der var sådan noget. Men jeg fortsatte bare, så på et tidspunkt ringede han mig op, og så sagde han, er der ikke snart til en bog? Jeg spurgte, om han var træt af at få alle de tekster, det var han ikke. Men han syntes, at nu var det ved at nærme sig sådan en eller anden helhed, som han kunne se, og som jeg ikke kunne se. Nu kan jeg godt se. Så han er jo en klog mand. Men i hvert fald, denne her, den har jo ikke været, som der står i, og som I jo nok lige har hørt nu jo, så stod der jo i interviewet i Folkebladet, hvor Jesper Aargaard havde været så fantastisk at sige, at den skrev jeg så på en måned, mens jeg var på Fanø på et skriveophold. Det er altså løgn. Der gik lidt længere tid. Det sidste tekst, der ikke var færdig endnu, blev skrevet færdig i løbet af en måned på Fanø. Og så blev det hele sendt til forlægger. Og det er sådan, det hænger sammen. Bare sådan, at man ikke begynder. Det skal ikke være et af spørgsmålene. Hvordan kan man skrive sådan en bog på en måned? Det kan man ikke. Jeg kan ikke i hvert fald. Jeg arbejder meget langsomt, men til gengæld så bliver alle sætningerne endevendt. For det synes jeg, at det er ens pligt over for læseren, over for ens selv, at der ikke er nogen smutter, og der ikke er noget med, det var ikke lige sådan, det havde jeg ikke lige tænkt på.
Så alt er gennemtænkt, og hvis det så stadigvæk er dårlig litteratur i læserens øjne, så er det enten mig eller læseren, der er noget i vejen med. Det vil jeg ikke kommentere. Så, men der er ikke nogen små, søde, nuttede, endelige fortællinger her med en lykkelig slutning og små lam, der render rundt til sidst i en økologisk kornmark eller sådan noget. Så det er der ikke noget af. Der er til gengæld, når den nu hedder Korsveje, så for Luke, så handler det selvfølgelig om, at man træffer nogle valg. Hver eneste gang, man står ved en korsvej, det er derfor, det hedder sådan. Og man står ikke bare ved et kryds. For en korsvej, det har også noget med noget filosofisk at gøre. Ikke nødvendigvis noget religiøst, også noget religiøst. Og der er en masse temaer i bogen, der peger den vej. Men især de valg, vi træffer, og som nogle gange har vilde konsekvenser, når vi ikke troede det, og nogle gange næsten en konsekvens har, når vi troede, at nu blev det hele lavet om. Alt i verden blev lavet om. Og et eksempel er selvfølgelig titelfortællingen, hvor der er glimt af verdenshistorien, den såkaldte store historie med store begivenheder. Og så er der en lille historie, fordi samme datoer, som sådan noget foregår ude i den store verden, er der jo selvfølgelig nogle små mennesker, der bliver berørt af det her. Alle os almindelige, vi bliver berørt af den der store historie. På en eller anden måde. Det kan jo ikke undgås. Og der er der en fortælling, der handler om det. Og så er der også nogle andre nogen. Men jeg kan vende lidt tilbage efterhånden, som det her skrider frem. Og det kunne jo være, at vi allerede nu måske lige skulle have en smagsprøve på, hvad det egentlig er, jeg står og ævler om. Det labyrintiske i livet, det er jo altså her, det skal jeg jo lige sige. Det er jo herinde. Øjet er jo sjælens spejl, siger de. Og når der så er labyrinter inde i det her øje, så er det fordi, der er ikke grænser for, hvor mange vildfarelser vi kommer ud for i vores tilværelse. Og det kan være en prøvelse, men det kan jo også være en lettelse. Men nu vil jeg tage fra det, som det der, jeg står med her, det er egentlig pressemeddelelsen. Der står blandt andet, at der er en af historierne, som hedder Triptykon. Det er noget, jeg siger, eller Triptykon, alt efter hvem man er. Og det er blandt andet betegnelsen for en tredelt altertavle, hvor man har en sidefløj og et midterparti og en anden sidefløj. Og for jer, der er det venstre og midter og højre. Og midterpartiet, som denne her er delt op i, det er meget langt, så det tager vi ikke. Vi skal jo helst blive her. Men vi kan tage den første af de andre, og der er et par af de tilstedeværende, der har hørt den. De må passe på ikke at falde i søvn så. I hvert fald ikke, så man kan høre de snorker. Det vil jeg sætte pris på. Venstre sidefløj er denne her. Undertitlen til alle tre afsnit er en kirurgi. Det handler om, at noget bliver dissekeret. Og det er ikke noget med, at blodet står ud til alle sider. Det er der andre forfattere, der er meget bedre til end mig. Og filmmager. Men denne her, venstre sidefløj, den lyder sådan her. Borgeren blev indlagt på universitetshospitalet midt om natten. Naboerne havde fundet ham i en tilstand af chok. I hånden knugede han sin mobiltelefon, og lægerne var nødt til at bedøve ham for at få hans hånd løsnet så meget, at de kunne få telefonen fra ham. Efter en analyse af mandens hjertekardiogram og røntgenbilleder, fastslog man, at der var risiko for hjertestop og sandsynligvis også indre blødninger. Derefter gjorde lægerne klar til operation. Politiet var blevet tilkaldt, og de gennemgik telefonens data. Kort før borgeren blev fundet, havde han modtaget en sms fra Indenrigsministeriets Institut for Overvågning, IO, som meddelte ham, at han for tredje gang havde overskrevet reglerne for korrekt livsførelse og nu ville blive indkaldt til samtale. To eksperter fra IO mødte op på hospitalet med en kendelse og forlangte at overvære operationen. De stillede sig i en position, hvorfra de kunne følge med via en monitor på væggen. Lægerne opdagede hurtigt en uregelmæssighed bag patientens brystben tæt ved hjertet. Det var en stor, sort ansamling, og den gav øjeblikkelig anledning til uro og diskussion. Det var fremgået af mandens papirer, at han var smugryger,
Men hvis dette var en rygerlunge, sad den forkert og var tilmed deform. Efter nøje at have studeret monitoren, trængte den ene af eksperterne fra IO sig ind mellem lægerne og tog kommandoen. I ved, hvem vi er, og hvad vores beføjelser er. Denne borger er juridisk set i vores varetægt, ikke i hospitalet. Han pegede ned i den åbnede krop. Jeg vil have denne sorte ansamling skåret fri, emballeret, forsvarligt og gjort klar til transport. Overkirurgen protesterede. Vi ved endnu ikke, hvad den består af eller hvordan. Manden fra IO afbrød hende og så hende ind i øjnene. Og hvis nogen nægter at samarbejde, vil vedkommende blive indberettet. I løbet af en halv time var den sorte ansamling anbragt i en transportabel fryseboks, og de to eksperter gjorde sig klar til at forlade stedet. Overkirurgen gjorde et sidste forsøg. Hvis vi bare kunne få lov at undersøge, om det rent faktisk var et skadet eller afstødt organ, det er det ikke. Hvad er det så? Eksperten smilede. Det er hans sjæl. I kælderlaboratoriet under administrationen for Institut for Overvågning arbejdede man på højtryk. Fryseboksen fra Universitetshospitalet var ankommet med helikopter, og indholdet blev nu gransket nøje. En af eksperterne, som havde stået for transporten, læste op fra patientens sagsmappe. Det er en typisk borger med en tredjegangsforseelse. Borgeren kollapsede i forbindelse med modtagelsen af sms'en fra IO, og det er jo ikke første gang, det er sket. Efter vores første udredning kan vi konstatere, at borgerens synderegister er langt. Det er et uddrag. Mange og regelmæssige besøg på fastfood-restauranter, smugrygning af minimum 10 cigaretter på daglig basis, regelmæssig indkøb og indtagelse af alkohol, samt traditionelt sodavand indeholdende sukker, få og uregelmæssige besøg på motionscenter, hvilket vil sige langt under den krævede norm, opslag på Facebook med satire over og undsigelse af regeringens nationalpolitiske, opdragelsesmæssige og miljømæssige idealer. Stort forbrug, det vil sige langt over den tilladte norm, er især udenlandske tv-kanaler indeholdt show. Ingen kendt omgang med borgere af anden etnisk herkomst. Udeblivelse fra det obligatoriske grundkursus i 10 nøgler til det korrekte liv. Han henvendte sig til de såkaldte, til de tilkaldte team af specialister, som skulle tage sjælen under behandling. Nu ved I, hvad I er op imod. Sjælen skal bringes tilbage og være på plads i borgeren om senest 2 timer. Derefter så han rundt på sine øvrige kolleger og tilføjede, at borgeren ikke er blevet spottet på et langt tidligere tidspunkt, tyder på svagheder i systemet eller hos dem, der betjener det. En borger af denne type skal kunne pågribes allerede i teenageårene. Dette vil naturligvis ikke gå ufortalt hen. Teamet af specialister tog over. Selvom det var rutine, gik man til opgaven med varsomhed. Man fjernede omhyggeligt lag på lag af udbrændte og forkullede flager med utallige revner fra en mislykket tilpasning til samfundet, herunder vildfarelser i fantasiverdener, ukontrollerede følelser, umotiverede skift i værdisæt, nedbrydning af skemalagte arbejdsforløb, samt spontane, individuelle beslutninger. Ganske langsomt kom en lys nuance til syne under det inderste mørke lag. Da de havde fjernet de sidste rester af det, der nu hørte til fortidens synder, kunne specialisterne betragte resultatet af deres anstrengelser. En andægtig stilhed fyldte rummet, da de omsider stod ansigt til ansigt med den hvide, lysende substans, der udstrålede samme renhed og uberørthed, som da den i sin tid var blevet til i borgeren. Nu var der kun tilbage at få den anbragt igen. Hurtigt og rutineret anbragte specialisterne den rensede sjæl i fryseboksen, hvorefter en af eksperterne fragtede den ud til den ventende helikopter. Den lettede efter få sekunder og satte kursen mod Universitetshospitalet. Eksperten betragtede helikopterens blinkende lys mod den sorte nattehimmel. Han blev grebet af dyb bevægelse, og hans stemme var grødet, da han sagde frem for sig: "Vort mål nu og altid, en ren sjæl i et rent legeme." Så rømmede han sig, drejede om på hælen og gik tilbage til instituttets bygning. En forhistorie til den historie her, det er, at der blev udskrevet man indkaldte manuskripter til et, tro det eller lad være, svensk litterært tidsskrift. Og så tænkte jeg, nu skulle de have en over nakken med deres bud om korrekt livsførelse og jagt på folk, der ikke lige synes det samme. Og den blev ikke trykt i det tidsskrift, det er sådan lidt mærkeligt, synes jeg.
Men det var en lejlighed til at få skrevet sådan noget, hvor der var lidt mere go i, end jeg nogle gange gør. Den blev til gengæld skrevet meget hurtigt. Oppe i Annas sommerhus undersøgelsen. Ja. Jo. Jeg vil se, hvad der kommer ud af Lund i sommerhuset. Det er jo selv ud om det. Jeg advarede dig om, at jeg ville skrive. Ja. Der er jo underlige ting her. Altså, nogle inspirationskilder er jo Edgar Allan Poe og Franz Kafka og et spørgsmål. Ja. Jeg så i den der omtale, der var, Adam, at du har også et afsnit omkring den barmhjertige samaritan. Ja, det har jeg. Var det noget, man kunne høre noget om? Ja, det kunne man godt. Man kunne både høre noget af det og om det. Titelfortællingen, Korsveje for Lu, og som selvfølgelig også har givet mig anledning til, at lige præcis den her illustration blev valgt, det er en, jeg har lavet sammen med en meget dygtig gut i Aarhus. Jeg sad og dirigerede ham per mail, og han brokkede sig, og så til sidst fandt vi ud af det her. Men korsvejene, samaritaneren, som vi kan jo lige læse den op for de få ikke-bibelkyndige blandt os. Jeg tror ikke, der er nogen, vi kan da godt gøre det alligevel. Men en samaritaner, som var på rejse, kom hen til ham, og han fik medvind med ham, da han så ham. Han gik hen og hældte olie og vin i hans sår, og forbandt dem, løftede ham op på sit ridedyr og bragte ham til et herberg og sørgede for ham. Det er sådan en af de meget centrale i den der lignelse. Den er der jo mange grunde til, at der er nogle af de tilstedeværende her, der også ved, at det er hovedhjørnen, en af hovedhjørnestenene i Odd Fellowlogens måde at tænke på. Og der er jeg jo medlem, så det er jo en skade derfra også. Det er i hvert fald inspiration. Og det er jo ikke noget programskrift for nogen som helst, eller noget som helst, men den der store historie, jeg nævnte, den store verdenshistorie, den har jeg iscenesat på den måde, jeg har ikke iscenesat den, men jeg har iscenesat historien på den måde, at de der små tilværelser, vi lever, de foregår jo fuldstændig uafhængigt i virkeligheden af alle de beslutninger, der bliver truffet andre steder om at sætte ting i gang. Den første af de her korsveje for Lu, den første korsvej, det første valg, hvor en samaritaner er i spil, en moderne en af slagsen, det er den 9. november 1938. Det er krystalnatten i Schweinfurt i Tyskland. Og jeg har lavet korsveje på den her måde, at alt, hvad der bliver sagt om, hvad gaderne hedder, hvor byerne ligger, hvad der var i fjernsynet, hvis vi kommer længere op i tiden. Alt det er fuldstændig pinligt, sagligt korrekt. Men hvad personerne går og laver, det er ikke. Det er rent dækt. Ellers ville det jo ikke være sjovt. Men der er krystalnatten. Så går der 25 år. Så er der mordet på Kennedy. Så går der 25 år. Så har vi Lockerbie-katastrofen, hvor en jumbojet, tænker der kun er 25 år imellem de her ting, det har undret mig lidt, men det er der, hvor over 250 passagerer styrter i døden, fordi nogle terrorister havde anbragt en bombe på flyet. Og derefter går der 25 år, så er der det første store giftgasangreb på Syrien i 2013 i Ghouta, hvor alt bliver ødelagt, og hvor en masse mennesker brænder af gas og falder om, og det hele går i et. Inklusive børn naturligvis. De skal åbenbart altid være med. Så går der 25 år til, og så er vi ude i 2038. Så det er science fiction. Hey. Men det er uden isenkram og alt det der. Det er nok bare for at vise, at det fortsætter. Men de her... ja, det er det. Men vi kan da godt lige tage den der ting fra Schweinfurt. Jeg vil så i den forbindelse lige sige, at bagerst i bogen, nu vi før var inde på det der med at være belastet af sin tidligere profession, der er der et afsnit, der hedder Noter med kommentarer og oversættelser.
Jeg synes ikke, jeg kunne lave noget fra Tyskland og Krystallandet og citere en tysker og så skrive det på dansk, det han siger. Det er en digter, som har lavet et temmelig vildt digt. Men hvis jeg skrev det på dansk, jeg prøvede at sætte det ind, men det, den danske oversættelse, det duer altså ikke. Det duer ikke. Så den bliver sagt på tysk, også nu. Men når I så køber bogen bagefter, så kan I jo læse oversættelsen fra siden 110. Men jeg har simpelthen lavet det her også, hvor jeg også skriver topografiske beskrivelser samt stednavne med videre er i overensstemmelse med de faktiske forhold på de angivne historiske tidspunkter. Den med Kennedy-mordet 1963, der sad jeg, mens jeg skrev, der sad jeg og gennemtrålede CBS's udsendelse med Walter Cronkite, der berettede for verden, hvad der var sket. Med alle de forsinkelser, der var, og med alle de fordrejninger, der var, og falske ting, der kom i omløb, og mordet på en politibetjent, alt det der. Men de havde en halvanden time, og havde de selvfølgelig gemt på nettet, eller lagt ud på nettet. Så den sad jeg, den kan jeg uden alt. Helt vildt. Men hvad der skete for den almindelige tv-serie, pludselig forsvinder billedet, så er der news bulletin, så sker der ikke andet, så kommer der reklamer. Så kommer det der skilt igen, så er der nogen PUU, og så er der nogen, der siger, at der er sket noget med præsident Kennedy. Så kommer der en reklame for hundefoder, og så fortsætter en føljeton, som ellers var i gang inden. Fuldstændig kaotisk, som det jo egentlig også var, men det er vildt at se på. Men vi tager altså både den der fra USA, og den sidste, de er simpelthen for lange. Men den her, den er rimelig kort, så vi kan da også lige skåle. Ja, der skal du. Og velkommen igen og igen. Men det er herligt, der er så mange, at man ligefrem skal flytte hovedet lidt for os og tale til jer. Det er ikke hver gang, men ude. Sidder du og lytter med? Sidder du derhen? Der kan man må. Ja. Vi har en smule lytter. Det er sandt, det er godt. Vi har nu sendt første del af programmet om Erik Kok og hans nye bog, Korsveje for Lu. Se med, når vi sender anden del her på TV Midtjylland, hvor Erik Kok fortsætter oplæsningen og fortæller om dens tilblivelse. TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.